Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to the show. Today's program is about election 2026. Yes, Denmark has decided. Danmark har tilkendegivet sin mening. Og ja, demokratiet vandt. Jeg vil gerne sige venligst bliv hængende, da jeg har vigtig info midt i videoen. I would like to say that to avoid making two videos of same message, so therefore I will mix English just to start with. The message from the voters was clear. The people voted for a change, and this election has delivered it. I would rather say it was more than a change of a government. It is definitely a paradigm shift in politics. Ja, efter et årti er retningen og narrativet skiftet til at være mere positivt og ambitiøst. Having said that, the steps towards the futuristic Denmark was only possible by this setup of the political spectrum. Though it took some time to reshuffle the magical figure, but at least now all minds will be aligned on the same platform. Because after 10 years of right-wing polarization, the new government aims to take a more pragmatic and balanced approach. Jeg vil kalde det for en milepæl i Danmarks historie. Danskere i det hele taget havde fået nok af nok og brugte den demokratiske ret til en forandring via anerkendt resultat, som vi alle burde acceptere. Kendsgerningen af ministerkapellen faldt også endelig på plads, lige en nedgang i forhold til den forrige regering. Jeg vil starte med at sige, at de rette ministerposter og rokaden i og for sig selv er tegn på en megaforandring i den danske stat. Og dernæst vil jeg med et kæmpe hjerte kreditere 3 centrale danske politikere, som har været med til at åbne øjnene for ikke bare vælgerne, men staten Danmark, som var på vej til noget så ekstremt politik. De har presset citronen, som man siger, til den sidste dråbe. De har virkelig formået at styre og navigere med det på det rette vej. Og det første af de 3 politikere er Martin Lidegaard, og dernæst Pelle Dragsted, og sidst, men ikke mindst, Lars Løkke Rasmussen. Så længe de 3 står på vagt, vil Danmark aldrig blive mørkelagt. Nå, det lød meget poetisk. Det var altså rent tilfældigt. Man kan nu roligt sige, at positiviteten er begyndt at blomstre. Ministerposterne er tildelt helt rigtigt til dem, der egner sig til det. De er både seriøse og kompetente. Og hermed vil jeg kommentere kun 2 ministerposter, som jeg på det kraftigste vil understrege. Bare fordi, at en muslimsk kvinde har fået en ministerpost, betyder det absolut ikke, at det er en sejr for muslimer og islam. Men dermed er det oprigtigt en sejr for hele Danmark, hvor vi alle vil arbejde med hinanden, end mod hinanden. Med glæde fik jeg sat en poster med Samir Navar, som nu går så viralt, og som nu er set over 32.000. Og de fleste har også kommenteret det. Tak til alle sammen. Jeg var lidt målløs over, at nogen kunne få det til at vende og dreje sig til et hadsk moment. De burde indse deres fejl. Hvad er de bange for? Korte af det lange er, at min intention med plakaten var blot at vise, hvor åbensindet Danmark er blevet til PT den første dag, som lige er begyndt at vægte merit frem for baggrund og tilhørsforhold. Jeg har sagt flere gange, og siger det igen, at jeg garanterer for,
at Danmark er danskernes og forbliver danskernes land. Så lad os komme videre med det her. Kære danskere, ideen med ministerposten til Samia Nawar var det mest klogeste af dem alle. Hvis man ser på med internationale briller og den politiske scenarie, så har vi aldeles brug for nytænkning, som man siger out of the box. Vi som danskere er nødt til at tænke anderledes. Vores politik skal baseres på at få samarbejde med andre lande på tværs af kontinenterne, netop for at finde andre allierede. Og endelig fra Mellemøsten og fra de centrale asiatiske lande, som sidder på de mineraler og sjældne jordarter, gas og olie samt teknologier, og sidst men ikke mindst våben, som er en mangelvare i vores ganske land, og som vi halter bagud med. Det tænker jeg, at specielt Samia Nawar kan stå til model for. At forsyne Danmark med masser af energier samt teknologier. Altså med det tilhørsforhold, hun har ifølge hendes titel på posten og hendes reelle baggrund. Det vil med garanti bære frugt, tænker jeg. Og i øvrigt, folk er så forarvet over diskussionen om hendes orlov. Til det vil jeg gerne sige, at bare fordi hun er blevet til minister, er det ikke ens betydende med, at hun har fået overnaturlige kræfter. Altså, hun er stadigvæk et menneske og har brug for at afkoble. Og så kan det også være, at hun havde planlagt det i forvejen. Okay. Og nu til en anden ministerpost, som er begyndt at være lidt kontroversiel, altså den post, som Zenia Stampe fik. Jeg har hele tiden beundret hende fra tidernes morgen. Og jeg har kun én ting at sige om hende. Hun passer virkelig perfekt til ministerposten. For hvis nogen er åben og har viden om kulturlivet i Danmark, så er det Zenia Stampe. Hun tager ikke blot ud til andre kulturer for at få noget indblik i deres kulturelle liv, men fortæller og prædiker også om de danske værdier og normer. Og hvor vigtigt det er at integrere sig og få en uddannelse. Hun har faktisk beriget sig med en masse viden om andre forskellige kulturer, både det asiatiske og det arabiske. Hun vil præstere det bedste til at genskabe det søde musik og det kontakt, som vi har sammen. Med andre ord, hun kan stå til model for brobygning mellem flere kulturer. Fordi hun er forstående og plus har jordforbindelsen i orden. Og derfor bør man være pavestolt over hendes ministerpost. Til sidst vil jeg pointere, som ingen snakker om. De 69 dage, som det tog for at danne regeringen, det var bestemt ikke nemt. Det var selvfølgelig umuligt med den blå blok, men heller ikke ultra nemt med den røde blok. Fordi hvis man går helt til venstre i den røde blok, ud over Socialdemokratiet, så var samtlige enten imod Lars Løkke eller omvendt. Derfor vil jeg konkludere, at det regeringsgrundlag og med det firekløverparti, der er blevet dannet, så har man reelt ikke brug for en opposition. Det er på en måde oppositionen i og for sig selv. Så alle de lovforslag, som end måtte komme fra regeringens side, vil være forberedt og forebyggende og vil være under konstant, intensivt kontrol og dermed kritisk overvåget og vil være uden halve eller hovsaløsninger. Dem, der kalder sig oppositionen, er en flok hyklere og plattenslager, der vil splitte folk fra hinanden. Ukrudtet som Mikkel Bjørn, Martin Stoklund og Frederik Vad, som jeg altid kaldte kuvøse politikere, altså gårdstadens såkaldte politikere, som ingen
erfaring havde. De var de sorte får i flokken, som plantede giften imellem deres egne rækker. Og ikke nok med det, de havde frie hænder til at grave dybe kløfter mellem flere racer, og havde kun én sølle agenda: stram udlændingepolitik. Og det er altså ikke vejen frem. I deres politik vil en udlænding altid være en udlænding, selvom de er født og opvokset og vil Danmark det bedste. Disse typer kørte konstant symbolsk politik, som var hård og retorisk og totalt overflødig. Nedladende ord, som simpelthen var ud over alle proportioner. Og dermed Dansk Folkeparti i det blå blok, som nævnte ordet reformation. Om de vil eller ej, bare det med, at de har nævnt det, det var altså mere end nok. Altså, hvis udfaldet af valget var til fordel for dem, så kunne de måske mildest talt finde på etnisk udrensning. Det er simpelthen disse mørke kræfter, vi skal passe på i fremtiden. Vi har brug for en ny tænkning fremadrettet, da vi møder nye tider og nye udfordringer. Vi skal have friske hjerner og et åbent sind, der vil selv godt for Danmark og danskere. De skal ikke påduttes til det. Det er nøglen til fremtidens problemer. Tro mig, koden til anden etniske danskers hjerner går gennem deres hjerter. Jeg har talt med mange, som er klar til at klæde sig på for at give Danmark det tilbage, som de har fået gennem hele deres liv. Majoriteten af vores næste generationer er aktiver i dette land, som vil gavne staten Danmark. Ordene som tvang, stram og udvisninger og i det hele taget stram politik hører fortiden til. Brodne kar findes i alle samfundslag. De burde straffes, ja, men bestemt ikke sammenlignes eller sættes i bås med andre. Det er på tide, at vi burde vågne op og lægge en anden strategi, end vi er vant til. Til sidst vil jeg vise, hvad disse såkaldte udlændinge er for nogle typer ifølge BT. Se og læs, hvad de kan præstere til sammen for det danske stat. Ja, sidste år bidrog udenlandske arbejdskraft med 386 milliarder kroner til Danmarks bruttonationalprodukt, altså BNP. Det viser en ny opgørelse, som Dansk Erhverv har lavet. Tallet er 25 milliarder højere end for 2024 og samtidig rekordhøjt. Ifølge Dansk Erhverv er bidraget næsten 3 gange så stort som i 2010. Ergo, økonomiens udviklingsretning for i fremtiden ligger i hænderne på indvandrere med udenlandsk herkomst. Så ro på. Danmark har brug for os. Derfor venligst have respekt for os. Jeg siger tak for denne gang. Husk at like eller abonnere for min næste post. Længe leve Danmark og vores kloge politikere, og ikke mindst vor konge, hans majestæt, kong Frederik den 10.